Denne mand har søvnapnø, ligesom 100.000 andre danskere. Det vil sige, at han under søvnen skiftevis snorker og har lange pauser i vejrtrækningen. I dagligdagen er han typisk meget træt, også selvom han sover meget, og han kan sågar falde i uønsket søvn, f.eks. på arbejde, i et møde eller under socialt samvær. Trætheden medfører ofte morgenhovedpine, koncentrationsproblemer og hukommelsesbesvær, hvilket kan give øget irritabilitet og i visse tilfælde tendens til depression. Oplever du selv lignende situationer i din hverdag, så kan det være, at du har søvnapnø. Såvel børn som voksne, overvægtige som slanke, kan blive ramt af søvnapnø. Kontakt din læge og tag gerne din samlever med. Han eller hun kan måske bedre forklare om dine søvnvaner. Din læge kan henvise dig til en søvnundersøgelse. Husk, man kan kun konstatere, om du har søvnapnø, når du sover. Vil du vide mere om søvnapnø, kan du kontakte Dansk Søvnapnøforening på www.snorker.dk eller ring på 35 42 41 26.